Der er ikke så mange hakker i det, som bliver ramt vin. Sæt derovre. Det er virkelig tørst, det er spids i dag. Det er rigtig svært der. Men jeg troede ikke, det var så nemt. Det er altså ikke så nemt, som det tog. Kommer. Kommer. Ja, det gør jeg vel. Så bare lige lægge den ind igen, så den lige bliver varm igen. Så skal den tvistes bagefter. Ja. Okay.